Her skal vi finde rumfanget af denne kasse. Det gør vi ved at gange bredde gange højde gange længde. Højden på denne kasse er 2. Længden på denne kasse er 2. Og bredden på denne kasse er 2. Det vil sige, at det giver 2 gange 2 gange 2. Og 2 gange 2 er 4 gange 2, det giver 8. Det vil sige, at det giver 8 kubikcentimeter. Og det hedder kubikcentimeter, fordi at man ganger 3 tal med hinanden. Så derfor kommer det til at stå et lille 3-tal ved siden af centimeter.